Da vi flyttede ind i huset, der var det jo pænt og nymalet, og kælderen så pænt og nydelig ud. Og så gik der et halvt års tid, så begyndte malingen at skalle ind i bunden i kælder på væggen, og begyndte at blive grøn og farvet. Så vi var godt klar over, at der var noget galt, og vi havde også lugten, var sådan en kælderlugt, og der var generelt høj luftfugtighed nedenunder. Og så stødte vi på det her, og så tænkte vi, det må være lige sagen. Det virkede meget enkelt. Altså den alternative løsning var med et omfangsdræn, og jeg havde hørt nogle forfærdelige historier med folk, der havde fået gravet dræn udenfor, og noget af murværket var, hele muren var nærmest faldet ned. Jeg ved ikke, hvad det var for noget. Ja, og så hørte jeg om det her via en kollega, og så sagde hun, det kan vi jo prøve at se. Og det skulle så klares indvendigt fra, hvor de så, hvor vi ikke skulle have gravet noget op udvendigt, vi skulle bare alene rydde op, eller flytte tingene væk fra væggen, så man kunne komme til på indersiden. Ja, altså, fordi det vi tænkte over umiddelbart, hvad jeg havde hørt fra mine kollegaer, at der blev sat strøm til væggene, så lød det hele som sådan lidt humbug. Altså man tænkte, ja, det er fint nok. Men selvfølgelig tror man altid godt, altså når det lige er ens kollega, der siger noget, så tænker man, at det er på tætteste hold. Men det, der også gjorde udslaget, det var, at der var den her garanti. Også det her med, at vi aftalte en dag, hvor de kom, og vi aftalte, hvad der skulle ske. Og så kom der 2 mand høj i 2 dage, og de ryddede pænt op og efter sig, også imellem. Altså der lå ikke værktøj og alt muligt. Man kunne sagtens komme til vaskemaskinen, hvis vi skulle bruge den imellem de 2 dage. Ja, hvis det ikke det havde været for den garanti, så var vi ikke sprunget på det. Vi har fået det i sommer for et halvt års tid siden. Og faktisk var det sådan, at da jeg gik efter et par måneder, at man så går ned ad trappen, så var det ikke den der kælderlugt, der sådan stikker ind i næsen. Altså det var både lugten, og så var det også fugtigheden. Jeg tror nok, jeg var nok mere opmærksom på fugtigheden, end jeg var på lugten. Jeg kunne ikke sådan tydeligt se på væggen, fordi det hele jo, der stod stadigvæk noget af det her grønne i bunden, og noget der, væggen er begyndt at skalle af i takt med, at det tørrer. Men bare det, altså, jeg har ikke været hen og måle på væggen, men jeg har bare gået ned ad trappen og tænkt mindre og mindre over, at nu går jeg ned i kælderen. Faktisk har jeg tænkt, at når jeg er gået op ad trappen igen, at så var der faktisk mere fugtigt heroppe. Det kunne vi sagtens finde på at anbefale til nogle andre, for det virker ikke som noget, man tager bind for øjnene og så bare prøver at se, om det skulle være en løsning. Altså jeg havde hele tiden det der fornemmelse af, at der var et sikkerhedsnet, inden man sprang ud af det her. Ja, vi slap for opgravningen og rev det hele op over min nye terrasse, jeg har lavet, der skulle ikke splittes op. Det er rigtigt, den var du også lidt nervøs for, den du lige havde fået lagt derude. Ja.